For mig vil 2025 nok være året, hvor jeg blev konfirmeret. Det var en stor dag, som jeg har set frem til længe. Og det føltes som et skridt ind i noget nyt. I forbindelse med min konfirmation fik jeg en rejse af mine forældre til det vestlige USA, hvor jeg oplevede alt fra storslående natur til store byer. Det var en rejse, der virkelig satte tingene i perspektiv og viste mig, hvor meget verden har at byde på. Jeg har også været på skitur i Trysil, og senere på året fejrede vi min farmors 70-års fødselsdag på Gran Canaria. I sommerferien deltog jeg i en international spejderlejr i Schweiz, hvor jeg mødte unge fra mange forskellige lande og fik oplevelser, jeg aldrig vil glemme. Alt i alt har 2025 et år, hvor jeg har lært meget, både om verden og om mig selv. I 2025 var Danmark vært for flere store begivenheder og nye innovationer. Blandt de største begivenheder var ishockeymesterskaberne, som blev afholdt i Danmark og Sverige i maj, og som samlede stor international opmærksomhed. Der blev også sat fokus på grøn teknologi, blandt andet gennem anlæg til produktion af e-metanol, som er et skridt i retning af en klimavenlig energi. Danmark har i 2025 derfor både været et samlingspunkt for internationale begivenheder og et land, der arbejder videre med løsninger for fremtiden. Globalt var 2025 et år præget af både konflikter og teknologisk udvikling. Krigen i Ukraine fortsætter og har stor betydning for Europas sikkerhed og internationale relationer. Samtidig fylder konflikten i Gaza meget i verdens nyheder og i internationale organisationer på grund af de alvorlige humanitære konsekvenser. Desuden var 2025 også et år, hvor udviklingen inden for kunstig intelligens tog fart. Både startere og virksomheder investerede massivt i nye teknologier, som allerede nu påvirker både arbejdsmarkedet og den måde, vi lever på. Disse udviklinger er blandt dem, der har præget verden i 2025. Når jeg ser frem mod 2026, håber jeg på flere oplevelser med min familie. Både de store eventyr og de små øjeblikke. Jeg vil gerne udvikle mig i mine hobbyer, i mit spejderliv og inden for klatring. Og jeg glæder mig til at tage imod nye udfordringer. For Danmark håber jeg år, hvor vi fortsætter den grønne omstilling. Og samtidig investere i uddannelse, fællesskab og trivsel, så unge får gode muligheder for at udvikle sig og finde deres plads i samfundet. For verden håber jeg mere dialog og mindre konflikter. Jeg ønsker, at lederne i 2026 prioriterer samarbejde, diplomati og hjælper dem, der har mest brug for det. Og teknologien bruges til at gøre livet bedre for flere mennesker, frem for at skabe mere splittelse. 2026 viste mig, at gode oplevelser og alvorlige udfordringer kan eksistere side om side. Jeg går ind i 2026 med nysgerrighed, håb og lyst til nye oplevelser. Tak for det, I lyttede, og rigtig godt nytår. Gud Bevaret Danmark. Gud bevare jer alle sammen.